Skal vi have den over på venstre, ja. Så det læser retten? Nej, det er fint. Så er jeg statist. Solens skinnende stråler. Ikke engang et smil kan de give. Men glæden ved at se dig, høre din stemme. Det er en underlig vej. Jeg sad udenfor en aften, hvor stjerner tindrede. Jeg leder over alt, men jeg går bare i cirkler. Ja, du som har båret mig i maven i 9 måneder, og elskede mig ubetinget. Jeg følte mig samtidig glad med de tydelige stjerner på himlen. Lunden var ved at springe. Som 1000 tulipaner uden vand, der er ved at dø og dø, hver gang mine fødder er i bevægelse. Flygtning er som en flok fugle, der har det godt, selvom det er flovt. Tanken om dit sukkersøde smil gør min dag bedre. Nu må man håbe på et mirakel. Følelsen af at se på dig fylder mit hjerte.